Hej! I går var det den 18. december. I dag er det den 19. december. Det betyder, at i dag skal vi skrabe 2 felter, og vi skal udpakke 2 gaver. Og så skal vi finde ud af, hvem der vinder skjorteudvælgningskonkurrencen. Og det er sådan set det. Vi er i gang. Hej og velkommen til Olufs pakkekalender udpakningsshow. Det er showet, hvor jeg finder ud af, hvor godt min mor kender mig, og om jeg vinder en million. Det vil sige, at min mor har lavet den her pakkekalender til mig, og jeg har den her skrabekalender. Vi begynder at skrabe, og jeg har 2 mønter. Nu er det challenge. Jeg skal skrabe dem begge 2 på en gang. Nu tager jeg den op under hagen, og så skal jeg snakke lidt højere, så det går jeg i gang med nu. Okay. Hitler. Nej, det holder simpelthen ikke, det der. Nej, vi kan heller ikke se noget nu. Gid, jeg havde nogle flere hænder. Det var ellers en sjov gimmick, jeg havde fundet på her, synes jeg. Nå, jeg er nødt til at skrabe en af gangen. Så beklager. Endnu et lys. Det er sgu lidt lave. Lys er vi rive-rav-rusk ligeglade med. Hvor mange er vi oppe på? Det er dem til 100 kroner. Det kan man sgu finde alle steder. Oluf, der er små børn i Afrika, der gerne vil have en 100 kroner. Uden at klage overhovedet. En tromme. Heller ikke så fedt. Vi kan stadigvæk godt nå det. Der er jo de der 5 dage tilbage. Tromme, hvad vil det sige? Tromme vil sige 1000. Det ville da være okay, men altså, når vi nu er så tæt på 50. Ja, det er så hunden, der piver nu. Nå, men det stopper her. Så er det nu, der skal udpakkes 2 gaver. Den her. Ja, det er ligesom, om jeg har lavet alle de bløde blive tilbage. Hey, der er sgu ikke nok. Har jeg nu talt forkert? Der er 4 dernede. Er det rigtigt den 19. i dag? Nu skal vi lige tjekke det. Det er rigtigt. Der er kun 3 gaver tilbage. Det ser vi til den tid. Nu skal der pakkes gaver op. Svøbti. Svøbti. Det er et par sokker. Det havde min mor godt nok teaset om. Hun spurgte mig i telefonen. Har du fået sokkerne? Hvilke sokker? Men det er i uld og nogle forskellige farver. Ja. Sokker. Og det her kunne sådan set også godt være sokker. Hvis det er sokker, så er det skideskægt. Ja, det er det. De er sådan lidt... De prøver på at være friske, men så er de stadig sådan lidt uldne i det. Jo, jeg siger uldne. Nå, så til skjortevinderen. Det var sjovt nok ingen, der havde kommenteret på YouTube-videoen. Til gengæld havde de kommenteret på Facebook. Men det ville altså være nemmere, hvis I gjorde det på YouTube. Jeg ved godt, at det er lidt besværligt med Google Plus og alt det der, men... Der var en, der havde stemt på 3'eren, 2, der havde stemt på 1'eren, og 1, der havde stemt på 2'eren. Så det må jo være en af 1'erne, der vinder præmien. Og der er en Anna og en Signe, der har stemt på 1. Så tænker jeg, at jeg slår plat af kroner om, hvem der vinder præmien, som jeg fortæller om lidt. Men det vil bare være strengt at sige, at den ene var plat, og lidt strengt den anden var krone. Hvad siger vi? Den ene hedder noget med greve. Så det må være kronen, siger vi. Signe er kronen, og Anna er det krøllede hår. Hun er ikke krøllet hår. Nå. Jeg er rigtig dårlig til det her, men jeg prøver sgu alligevel. Det blev Anna. Okay. Nu fortæller jeg, hvad præmien er. Lidt let. Jeg har den her Microbrewed 100% analog synthesizer. Og så har jeg tænkt, at hvis Anna hun
Hun ville komme med et forslag med en julesang. Så vil jeg lære den til juleaften. Og så den 24. december, så vil jeg simpelthen optræde for jer med at spille det nummer på denne her. Den kan en hel masse fede effekter, men den skal til højtaler og stik, så det gør vi ikke lige nu. Men Anna, hvis du vil vælge en julesang, så spiller jeg den på den her Microbrew den 24. december. Det var det fra i dag, så det er den 20. i morgen. Så gør man ikke 20, men det er den 20. i morgen. De første 2-0 Sigfred. Okay, vi ses. Klap, klap.